Han kan valgte sig til lyset her, og markere, at nu går undervisningen i gang. Vi bliver bare lige en kort undervisningsgang i dag, med en opgave til sidst. Kan jeg huske sidste gang vi mødtes, der fortalte her over kirken om Abraham. Abraham, der Gud havde fået at vide, at han og hans familie skulle blive stamfar til et stort folk, han skulle så blive uendelig mange mennesker i familien. Og alligevel, så han slet ikke var. Indtil i dag, hvor Gud kom på besøg hos Abraham. Gud sagde til ham, Abraham, om et år, når jeg kommer herhen, så vil din kone Sara have født en søn. Det er lidt svært at tro, for Abraham var blevet 100 år, og Sara var næsten lige så gammel. Så de troede selv, at de nogensinde fik nogen børn. Men det skete. Abraham fik sønnen Isak. Og så levede han mange år sammen med Isak. Han var super glad for Isak selvfølgelig. Hans eneste søn. Nu skal vi høre, hvad skal vi høre lidt om, hvordan det går med Abraham og Isak i deres liv. Og vi vil læse lidt om fra vores Bibel. Den Bibel, I har til at stå over i konfirmandstuen, den vil jeg læse fra. Jeg sætter mig lige ned lidt. Jeg læser fra side 38 fra det afsnit, der hedder 1. Mosebog, kapitel 22, hvor der står, at Gud satte Abraham på prøve. Nogle tid senere blev Abraham sat på en hård prøve af Gud. Abraham, sagde Gud. Ja, her er jeg, svarede Abraham. Tag din eneste søn Isak, som du elsker, og rejse til landet Moria. På et af landets bjerge, som jeg vil udpege for dig, skal du ofre ham på et bål. Den næste morgen sejlede Abraham sit æsel, og da han havde hugget brænde til offerbålet, rejste han med to af sine folk og sin søn Isak mod bjerget, som Gud havde udpeget. På rejsens tredje dag kiggede Abraham op og så stedet i det fjerne. Bliv her og pas på æslet, sagde han til sine folk. Jeg og drengen går lidt længere frem for at bede til Gud, og så kommer vi tilbage. Abraham tog brændet og læste det på Isaks skuldre, mens han selv tog faklen med ild og slagtekniven. Og så gik de to videre sammen. Far, sagde Isak til Abraham. Ja, min dreng, svarede han. Vi har ild, og vi har brænde. Men hvor er lammet, der skal ofres? Gud vælger selv et offerdyr, min dreng, svarede Abraham, og de gik videre. Da de ankom til stedet, som Gud havde udpeget, byggede Abraham et alter, og lagde brændet på det, og bandt sin søn Isak, og lagde ham oven på brændet. Han løftede hånden med slagtekniven for at dræbe sin søn, og i det øjeblik råbte en engel fra himlen. Abraham, Abraham! Ja, svarede Abraham. Rør ikke drengen. Du må ikke gøre ham noget, sagde han. Du var klar til at give din eneste søn til Gud, så nu ved jeg, at du virkelig stoler på ham. Abraham kiggede op og fik øje på en vader, som sad fast i et krat med sine horn. Han tog vaderen og offrede den på bålet i stedet for sin søn. Abraham kaldte bjerget for sted, hvor Gud vælger. Folk siger stadig om det sted, at på Guds bjerg vælger han at vise sig. Sådan lyder beretningen om Abraham, der er klar til at give sin søn Isak. Det bliver sat på prøve af Gud, og for at vide, hvem holder du mest af? Holder du mest af mig, af Gud, eller holder du mest af din søn? Det er jo en umulig opgave at svare på. Men Abraham troede på Gud, og stolede på, at han ville hjælpe ham, også selvom det han slet ikke forstod ham. Mange år senere, der dør Abraham. Han bliver faktisk 175 år gammel. Tænk så gammel. Og stadigvæk, da han dør, der har han og Sara kun én søn, Isak. Ham, som Gud først havde sørget for, at de fik i en høj alder, efter de blev gamle, og siden reddede
så at sige, fra døden på bålet. Hvordan gik det så Isak? Ja, Isak han blev gift med Rebekka, da han var stor. Og de to, de fik to børn. Nu er det ikke kun én, men to. De fik faktisk tvillinger, Esau og Jakob. Esau havde de der få sekunder ældre Jakob, som tvillinger jo kan være. Ja, der står faktisk, at det var som om Esau, som om Jakob havde holdt fast i Esaus hæl, da han blev født. Så tæt var de på hinanden. Men Jakob var altså den yngste. Men alligevel så var det ham, der på en måde var den, som var vigtigst i det videre forløb, i videre fortællinger. Det skal vi høre meget mere om på et senere tidspunkt. Esau, han kom til at leve sit liv ude på markerne, ude i skovene. Han gik på jagt og sørgede for, at der kom vilddyr, vildt til familien til at spise. Men Jakob, han holdt sig mere derhjemme og passede på dyrene på marken. Og hvordan det så går Isak og Jakob? Esau og Jakob, det skal vi høre om på et senere tidspunkt. Nu skal vi, som vi plejer, sige trosbekendelsen. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Jeg vil gerne have lov til at tænde nogle flere lys. Jeg vil tænde et lys for jer konfirmander, for at I må have en god skoledag og nogle gode skoledage, også selvom tingene er lidt anderledes lige nu. Så vil jeg tænde et andet lys, og det vil jeg tænde for dem, som er kede af det. Særligt dem, der er kede af det, fordi der er en eller flere i familien, som har mistet sit arbejde eller sin virksomhed, fordi minkene bliver slået ihjel. Jeg vil også gerne have lov til at tænde et lys for dem, der er syge. Måske kender du nogen, der er syge, enten af corona eller noget helt andet. Dem kan vi bede en ekstra bøn for. Og så tænder jeg et lys for dem, der er bange. Der er også rigtig mange mennesker, der er bange. Mange, som har svært ved at ture og gå ud sammen med andre. Fordi vi får så meget at vide, at vi skal passe på. Og det er også vigtigt, at vi passer på. Men det er også vigtigt, at vi tænker på dem, der er bange. Og det betyder også, at der er mange, der er ensomme, og dem vil jeg tænde et sidste lys for. Alle dem, der er ensomme, fordi de ikke ser familie eller venner. Måske bor familie og venner langt væk, eller måske bor I langt væk fra familie og venner og savner fællesskabet med dem. Måske føler du dig også selv i gang imellem ensom eller bange. Vi tænder lys på alle dem her. Sådan, som vi også skal gøre det derhjemme, når vi tænker på dem, så kan vi tænde et lys, eller vi kan bare bede en bøn inden i os selv. Og så vil vi bede Fader vor, som sådan en bøn, der samler det alt sammen. Fader vor, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.
så modtager vi velsignelsen, ligesom vi også ofte gør det til konfirmationsforberedelsen og til gudstjenesten. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og så vil jeg ønske dig en god dag fortsat, og nogle gode dage, indtil vi ses igen, enten over i konfirmandstuen, eller her på video. Vi kan også ses til gudstjeneste ude i Emmersbæk på søndag kl. 10.30. Og husk lige at lave den opgave, som står her nedenunder. Kan I have det godt så længe.